så der var det bare en Opel, jeg skulle have. Så der er en Opel Astra her med lav kilometer. Det er så den, der kører links på literen af tysk stationcar. Kører, man kan også se en, der kører 16,80. Så den kører langt på literen, også billig. Koster kun under 300 kroner om måneden. Koster 250 kroner, 260 kroner om måneden. Så det er sådan en Opel Astra der. Så en Opel Astra eller en Vectra, så er jeg jo så også kørende, så har jeg en tysk bil, ja. Så den måske en Opel Astra, jeg skulle have. Eller hvis der er mange penge i pungen, så skal jeg have sådan en Vectra. Så må det være der. Det er så en Opel Astra. Jeg må bo i så nu klokken 6. Jeg vil lige få stoppet det her. Jeg skal også på toilettet. Så det er så nok mere en Opel Astra end en Mercedes, jeg skal have måske.